Okay, prøv, i dag der bliver det simpelthen crazy. Vi skal lave noget mega, mega sindssygt. Som I nok kan se på thumbnail, så skal vi lave noget med julekalender. Og vi skal spise de her. Og de, til at vise, så ved I selvfølgelig vel. Jeg er med i dag, fordi jeg kan godt lide chokoladekalender. Anton er med i dag. Jeg har også købt en chokoladekalender til os. Ja, okay. Ja. En til hver. Sexy Xmas. Der er noget med, hvis man åbner, så er der patter ind under. Nej, det ved jeg ikke, måske. Men i hvert fald skide godt, Anton. Ja. Anton, vi laver en challenge. Vi skal se, hvor mange julekalender vi kan spise i dag. Tag lige den her. Jo, bare, vil du? Ja. Holder du den? Jeg holder den bare lige indtil nu. Den her, den havde du altid, da du var lille. Eller? Vi har købt virkelig mange julekalender. Der er endnu flere her, vi kan ikke holde dem alle sammen. Vi har købt virkelig, virkelig mange. I styrer simpelthen derude, hvor mange julekalender mig og Anton skal spise i dag. Fordi, Anton, vi har lige lagt et billede op på Instagram, hvor vi siger, for hver 50. emoji. Hvad sker der så, Anton? Spiser med en julekalender. En hel julekalender. En hel julekalender. Og skal vi se, hvor mange emojis I har sendt derude? Okay, bro. Nej. Det er blevet lagt ud for 16 minutter siden. Og der er 1000 emojis i kommentaren lige nu. Okay. Skal vi jo spise 10 kalender? Det er mere. Det er 20 kalender. Stopper vi den altså nu? Det kan altså ikke skrive emojis mere. Jo, men det bliver ved, Anton. Vi har lavet en challenge, hvor vi skal spise så mange, som folk sender emojis. Og lige nu er der 1000. Det kan godt være, at vi skal spise den der 25. Vi starter, mand. Prøv, vi skal klare den, mand. Stor god en. Spiser dem for 1'eren, ikke? Jo. Da-da-da. Glædelig jul. Bounty, den gider jeg ikke have. Så tager jeg bare. Først skal vi have lidt gulerod saft. Mig, Anton, vi har købt en sutter hver, som vi skyller ned med. Hvad gulerod saft? Og hvad er det for noget med gulerodssaft? Gulerod og mandarin. Det er god. Det er julestemning. Det er bare i gang, mand. Ja, ja, men altså, skal vi spise altså ikke mere. Du gjorde det 24. Den er jo vildt ulækkert, den kan vi ikke fylde. Spis den lige. Okay. Ej, er det for meget chokolade? Der er altså ikke så meget chokolade derinde. Ja, men Anton, vi skal spise 20 kalenderer. Jamen, så prøver jeg at se den der etsmat. Det er altså ikke godt, Anton. Den er oppe for 1250 nu. Nej, for helvede. Det kan vi ikke være rigtigt. Det vil sige, 5 kalender mere skal spise nu. 25. Ja. Prøv at se her. 6 sekunder. Vis lige. Det er Karina, Isabella og Sofie. Kender du dem? Ja, det var mig, der har taget billedet på dig. Da jeg stod og lavede fotograf jo. Nej, men jeg er jo nummer 3. Nu går det i støv. Det er et billigt firma, der laver dem lige sådan der. Hvor mange penge fik du for at tage det billede? Du ved, jeg fik noget andet, ikke? Nej. Prøv lige at se. Der var børn, der ser ved, mand. Ja. Prøv, hvis I sidder derude, I skal ikke købe de her. Hvorfor? Men jeg kan prøve 7 år. Jeg har taget med, fordi jeg skal lave promo for dem. Men det er jo... Der er nøgne damer inde i de her. Ja, det siger du, de nøgne damer. Ikke hvis man er 7 år, Henson. Nej, det kunne jeg godt. Okay, jeg tager nummer 16. Skal vi se billedet nu? Nej, sådan er en lille røv. Åh, den er dårlig. Jeg kan lige prøve at vise. Lille røv. Ej, hvor er den fed, den her kalender. Jeg elsker den. Køber vi noget Twix? Du kan også købe mig en lille pony. Det er en lille magnete her. Det er altså en vild julekalender. Køb for den dårlig. I kan lige skrive ned i kommentarfeltet, hvilken julekalender I plejer at få. Jeg har faktisk fået den her sådan her på 3. Jeg har fået den her. Du har sgu da fået sådan en Anton Bauer også. Ja. Der var sgu da alkohol i og sådan noget. Ja. Den udløber i 2020. Så holder I fra nu af til om 2 år, ikke? Så det er rigtig dårligt chokolade. Nå, altså nu giver vi lige gas. Jeg tager noget af den her, fordi... Vi skal lige gennem en kalender, altså vi skal spise 20. Og der er Milky Way. Jeg elsker Milky Way. Hva? Ja. Jeg kan lige se nogle flere billeder i den her. Ej, nej. Nummer 24 må jo være sådan en vanvittig. Ej, der var jo en hel nøgen. Du må da købe de her. Vi skal spise julekalender. Vi skal ikke kigge på damer. Den skal I ikke købe derude. Køb den gode med chokolade. Ej, men altså, hvis I køber den her, så får det jo både damer og chokolade, ikke? Vi skal nok komme igennem den. Jeg er overhovedet ikke med endnu. Mm. Lad mig se nummer 1, der er meget tøj på. Nu fyrer vi derude af, mand. Mm. Kom så. Ja. Sneakers, vil du have den? Vil du have en sneakers? Det var første gang. Og lige lidt, og så kan jeg lige få lov til at kigge på hele det. Hvad laver du, Anton? Jeg laver ikke noget. Jeg spiser bare slik. Sneakers. Hvor mange har du spist? 30.000. Jeg kan jo ikke tage det med, hvis du sidder og viser damerne. Nej, men så må du bare smøre det. Kan vi ikke lige lægge den der lidt væk, og nu spiser vi den her, Anton? Kom, Trolling. Okay. Jeg har en idé, jeg vil... Ja. Det var altid det, jeg gør, da jeg var lille. Spiser man Anton på én gang den 1. december. Men er ikke noget med, det bringer uheld? Det ved jeg ikke. Så laver man lige det smarte trick, hvor man lige piller fronten af, og så kan man spise dem alle sammen. Altså, meget smart. Kommer nok til at tage noget tid det her, men vi er klar. Altså, vi kan jo faktisk godt blive ved. Vi spiser lige 20 i dag. Selvfølgelig kan vi det. Ja, jo. Du plejer i hvert fald at spise meget. Ja, kød. Men ikke slik. Okay, ja, jeg skal også lige slappe af. Det skal ikke lade se. Det er det mærkeligt, man siger. Hvad kan man spise noget? Er det fordi, man synes, det smager godt? Det klipper jeg så ud. Så prøv at spise lige noget her, hvor du siger. Det siger du ikke, altså. Kæft da, snille. Nu har jeg altså en lille del. Også pille denne her, jo. Det er godt, man har en Anton, der kan hjælpe en, fordi jeg kunne aldrig have klaret 20 alene. Nej.
Jeg skal lige huske at sige tusind tak til alle, der har været inde at se filmen. Det er mega, mega nice. Og i stedet bare fyre. Jo, mand. Det var en super god film. Det er Antons yndlingsfilm. Jeg ser den jo hver mandag, tirsdag og onsdag. Jeg tror lige, hvad har du der? Det slører jeg altså, det der. Nej, den havde bare fået nogle sko. 20. Der er to tilbage. Mm. Så er vi igennem. Finish. Jamen, hvem skal vi sætte den? Den kunne jeg ikke lide. Kan vi give ni gas med der? Jamen, det smider vi altså ikke. Jamen, den synes jeg sidste jul ikke. Så er Milky Way. Okay. Vi gemmer det med damerne. Milky Way. Your way. Milky Way. Your way. Oh, ej, hvor er den dårlig, den der. Ja, nej, det er sådan der lidt smager sur chokolade. Føj, hvor er den klam. I skal ikke købe den der ansatte, der sidder og siger med damerne. Fy. Ej, kun hvis man vil sige damerne. Det er også lige frække igen. Prøv lige vise trække for dem. Nu skal vi også lige passe på, men hvis I gerne vil snyde med jeres julekalender derude, så viser Anton jer lige, hvordan I gør her. Ja, folder den op her, ikke? Så kan du få fat i noget plastik herinde bag i, og så gør du simpelthen bare sådan her. Og så spiser du løs. Så er du bare et bræt af slik. Super nice. Overvej, venner. Den der koster 50 kroner. Prøv at give, hvor lidt chokolade man får. Man får faktisk ikke en skid. Spis en støvle der. Hvorfor lukker der brænd? Gør du det? Kom så. Giver du op? Nej, næsten. Bare lige for sjov, ikke? Mm. 1800 har fyret en emoji nu. Mener du det? Ja. Det synes jeg er lidt unfair. Vi skulle have sagt per 100, men nu har vi sagt per 50. Kan vi ikke bare lave det om? Det er der ikke nogen, der ser. Så skal vi alligevel spise 18 julekalender. Jeg har så også bare spist rigtig meget slik nu, synes jeg. Kom altså, vi går lige igennem den her. Det smager rigtig ulækkert. Jeg spiser jo ikke rigtig chokolade. Og fordi du spiste så meget som barn? Nej, men jeg spiser jo aldrig chokolade. Det er lidt for sødt til mig. Jeg kan bare bedst lide kød. Sådan en lille bid. Det var alt for meget. Puh, jeg skal lige have fyldt noget vand. Skal noget vand. Vi skal nok klare mig, altså. Vi skal nok spise det. Før hver 50. emoji, der spiser min julekalender. Det kan godt være, vi ikke når alle sammen lige nu. Men på et tidspunkt i vores liv, der skal vi nok nå at spise så mange julekalender. Så hvis I stadig ser min Instagram-billede, så bare gå ned og fyr en emoji. Eller også gør det nede i kommentaren. Fordi så skal mig Anton spise julekalender hele vores liv. I hele deres liv. Vi skal have den bedste sommer i hele vores liv. Det er dejligt, bedstefar! Det er dejligt! Det er eddermame med meget chokolade. Respekt til dem, der har to julekalender. Dem, der har tre, dem, der har fire. Jeg dør. Anton! Du er nødt til at hjælpe mig jo! Coming home to the world. Jeg har fundet noget. For hver 50. emoji, I smider, kommentaren spiser Anton og jeg en julekalender. Vi siger ikke, vi spiser hele julekalenderen. Ja, inden. Så vi skal faktisk bare spise af 20 julekalender. Det er jo nemt. Jamen, så skal vi da bare i gang i den her. My little pony. My little 3, 2. My little pony. My little pony. Jeg har faktisk engang set hele My Little Pony. Altså alle de der tre første sæsoner, der kommer. Hvad? Det var bare mig og Max. Klædte også ud som My Little Pony. Kender du den der furries der? Siger det, der er sådan nogle vilde fester, man har. Smag nummer 24. Jeg har forlået den. Udsiden. Den er udsiden til jer, der har My Little Pony-klæderen. Det er bare en klods. Hvad er der? Hvad? Jeg bed mig i tungen. Bed dig i tungen. My Little Pony bed dig i tungen. Skal se, at jeg beder mig. Like videoen ud, hvis vi skal lave en julekalender, I kan købe med Anton. Med sådan nogle sexy billeder af Anton, hvor han ligger sådan her. Ved du det, Anton? Må jeg lige prøve at spille noget saxofon? Kan du saxofon, Tony? Ja, jeg har lært dig den bedste. Spil en julesang. Ja, så sætter du bare lidt ned ind, ikke? Så sætter du det bare ind sådan. Jamen, ja, det kan jeg godt. Åh, det er sygt, det der! What? Hvor har du lært det? Der er ingen way. Tony, vi skal i gang. Nu har vi smagt My Little Pony. Så er det 1, 2, 3, 4... Ja, tager vi. Vi gør det her. Bød den også dig. Bløder jeg på tungen. Meget lidt. Jeg tager nummer 10. Hvorfor? Fordi du var fødselsdag den 10. Hvad fik jeg egentlig af dig i fødselsdagsgave i år? Fik det drinks. Anton er stadig skraldemænd. Ja. Går det godt? Går fint nok. Altså, du ved, at juleperioden den er hård, fordi det er koldt, ikke? Med skrald eller hvad? Jamen, altså, vi har lige fået sådan nogle firmaflyvedragter. Så står der sådan, du har snart på ryggen, ikke? Skraldemand Tony. En ny lyserød. Okay. Tænker lige, at lave snyderen igen. Du er det. Fuck mig, chokolade. Altså. Vi kører. Chokolade. Kig, hvor mange der er. Der er mange, mand. Altså, vi kommer ikke. Vi tager lige en hver. Jeg skal ikke med aftensmad. Skal du? Aftensmad. Jeg kom lige i tanke om noget. Jeg fik lige en fork. Hvad? Jeg skal sgu da til mandegrill. I klubben. Jamen, det kan da ikke, efter at spise. Jo, jeg skal sgu da til mandegrill. Jeg skal til mandegrill. Hvad er klokken? Det er med skraldedrengene. Med skraldedrengene? Ja, ja. Der er sådan en klubhus ude i Ørskov. For helvede, Albert. Klokken den er 10:05. Skal være der om 10 minutter. Ej, altså, jeg mener det fandme. Hold okay. Det er bøf med banæs. Ej, hold okay. Jo, jeg skal lige. Jeg har 10 minutter til at lave den her, hvor du skal afsted. Okay. Jeg skal sgu da afsted, mand. Eller lige de der juleklæder, ikke? Jeg skal have bøf. Okay. Det er sige, mand. Nej, men jeg skal faktisk på det. Nej, men jeg skal på det. Ja, så jeg bliver nødt til at smutte lidt, for at lave sådan en sjov auto-agtig, hvor jeg lige kunne gå. Ja, jeg vil sige sådan. Ja. Anton er gået. Han skulle faktisk slet ikke til mandegrill, han skulle bare på date. Eller skulle han bare på date med mandegrill-drengene? Det tror jeg, han skulle. Nå, men i hvert fald børn, så siger vi tusind tak, Arvild. Det er jo ikke Sigurds Bjørn-team, eller er det? Jeg kigger lige, hvor mange vi har fået her til sidst.
3.500. Jeg skal spise rigtig mange julekalender, fordi jeg sendte rigtig mange emojis. Jeg gemmer alle de her. Jeg skal bare lige vide, at det her det gælder for livet. Så jeg skal spise det her for livet, og det gælder også Anton. Så I går bare stadig ned og fyrer en emoji i kommentaren, og så like og sådan noget, så kan det være mig til at gøre det igen. Det kan være, at vi spiser nogle andre julekalender. Jeg vil bare sige tak fordi I så med. Tak fordi I så med. Det var en syg idé. Eller noget. Det var i hvert fald meget chokolade. Jeg hører min sang, se min film. Og så husk at abonnere. Det er meget vigtigt. Tryk på klokken. Ses vi ud. Mega, mega mange gange, fordi I så med. Jeg kan ikke snakke, jeg kan ikke mere chokolade. Jeg kan ikke mere. Tak fordi I så med. Spis en chokolade ud og ikke spis mere. Og ikke spis for meget. Godt. Vi ses, hej!